Velkommen til Fitness News. Antallet af fitnesscenter er steget med 62% fra 2006 til 2013, og centrene er ikke bare et stort bysfænomen, men spredt ud over hele Danmark. Karen, hvorfor er fitnesscentrene blevet så populære? Der er meget få kommuner, der ikke har et fitnesscenter, og det er blevet landsdækkende, fordi at det tiltaler mange. Og fitnesskulturen det gør, at det er blevet nemt at dyrke motion, og de tekniske og sociale barrierer er sænket så lav, at man kan melde sig ind, og priserne er sænket markant. Okay. Men selv en lille ø som Ærø har hele 2 fitnesscenter. Hvad har det betydning for udviklingen? Altså det er klart, at vi som branche kan være meget tilfredse med udviklingen. Den afspejler jo danskernes enorme og støttende voksende interesse for fitness. Men jeg ser også en positiv opmærksomhed i pressen, som er endnu et tegn på, at både politikere, iværksættere og helt almindelige danskere er ved at få øjnene op for fitnessbranchen, store bidrag til både folkesundheden og samfundsøkonomien. Ja, tak. Ja, så er der hul igennem inden for studiet. Markedsføring har fundet sted, så længe folk har købt og solgt varer. Inden for idræt bliver næsten alle produkter markedsført igennem reklamer om bedre kroppe og en sundere livsstil. Markedsføring kan ikke vurderes isoleret, men må ses som en del af det samfund og det økonomiske system, den foregår indenfor. Markedsføring spiller en central rolle for at skabe og opretholde forbrugersamfundet. I et privatkapitalistisk samfund vil problemet Okay, prøv at tage det bare bliv ved. Bare bliv ved, og så bare starte for, det var det der cabbage. I et privatkapitalistisk samfund vil profitmotivet og ikke hensynet til centrale forbrugerinteresser eller til en retfærdig social produkt med salgsværdi frem for deres brugsværdi. Det giver jo ingen